skævt, Jens. Kom nu! Ja, jeg så skævt. Imod væggen. Helt ind i den. Peace out, motherfucker. Ej, det er faktisk. Det var det ude på bilen. I skal ikke. Fuck, jeg er stiv i helvede. Hvis det er sådan sat på. Okay, vi skal have dem til højre med. Armbøjning på én arm. Men vi kan ikke. Nej! Det er Jeg er dem til armbøjning på en arm. Jeg kan ikke, det kan jeg ikke. Kom nu. Okay, det kan jeg. Jeg kan til 10 på en arm. Så hold knoren. Ja, det er jo til 20. Ja, så bliver jeg med. Det er længste, jeg har taget på knoren. Jeg tager kom nu. På knoren. En arm på knoren. Kan du? Nej, det kan jeg ikke. Jeg prøver sådan. Nå. Ja. Fuck, nej, det kan man ikke. Jeg kan ikke tage dem med arm. Hvis du skal med det, der var helt ro, helt det var ikke. Ja, jeg er langt også. Ja, det har jeg ikke. Skal vi finde knoren? Karate Kid back in business. Lad være med. Må man gerne prøve inden? Jeg er på form i min æg, husk nu. Må man gerne prøve inden? Du skal prøve det, for hold da. Må man gerne prøve det. Må man gerne. Ja, for ellers så det. Du skal prøve benene for at beholde balancen. Jeg har aldrig prøvet det her. Jeg har stadig min kongehøj i vanden. Det er fucked up. Og så er det også, ja. Igen! Nej. Så er det jeg med jer. Ej, han ligger op. Han ligger godt, det er klar, ikke også? Hvor er det genialt, det der. Skal vi videre med det? Hva? Skal vi videre? Ja, vi skal så. Hvad skal man? Jeg skal se den video der, hvor jeg er på hovedet.